Okay, now it's working. Okay, Ben's copy house / chicken coop. Hønsehuset. Gør det godt, Benjamin. Få et lille smil. Det er godt. Så Bjørn, kan I vinke? Vink til alle sammen i Danmark. Hej. Hej. Hvor er I dygtige. Så kan man se, at jeg har tabt tænder. Så kan man se, at du har tabt dine tænder. Må vi kigge? Må jeg se, dine tænder, det var tabt. Ja, det er rigtigt. Der er tabt 5 tænder. Og de store der er på vej ud. Hvor er de fine. Hvad med dig, Gustav? Har du tabt nogle tænder? Nej, du har ikke tabt nogen tænder endnu. Og så viser vi lige jeres, hvad er det? Trampolin. Og derovre er kaninen, Sofie. Og have. Og herovre er huset. Og bil. Din tegning, den er rigtig fin. Kan I vinke farvel igen? Hej hej, vi ses senere.